Køge Handelsskole har vokseværk. Derfor har skolen nu købt nabogrunden på over 20.000 kvadratmeter. Vi kan ikke være her. Det er lige til kanten nu. Vi har endda måtte ombygge parkeringspladsen og så videre, for at det ikke bliver et kæmpe virvare om morgenen. Og så får vi flere og flere videregående uddannelser hjem til Køge. Altså Køge er jo et smørhul for uddannelser, som en del, både som en del af hovedstadsområdet, sted man kan uddanne sig, men også for regionen. Og derfor skal nabogrunden nu bebygges med undervisningslokaler, parkeringspladser med mere. Det hele er et led i en større plan. Drømmen om et uddannelsescampus med et væld af uddannelsestilbud. Hvis man lægger alle uddannelser herud, så får man altså 10. klasser, UV, sprogskole, EUC Sjælland og også de videregående. Så kan man måske også lokke universiteter eller andre, University College, til at placere uddannelser her. Man kan også forestille sig, at vi får sygeplejerske uddannelser en dag, hvis vores sygehus kommer i vælten og bliver stort, endnu større. Så min formodning er, at der er en 6-7.000 elever, der kan være i området om 10 år. Og det kræver selvsagt plads. Masser af plads. Men det store campusområde bliver ikke til virkelighed, hvis kun Køge Handelsskole løfter læsset. Køge har en god chance, hvis politikerne er med til at gribe den. Vi har jo nok altid haft en identitet som industriby og lidt som havneby. Men hvis vi tør gribe visionen om også at være uddannelsesby, så ligger vi jo lige så godt som Roskilde. Og man kan jo se RUCs succes som campus, selvom de startede på en mark. Efter planen kan eleverne tage de nye afsnit af Handelsskolen i brug om 2-3 år.